Hvad så Facebook? Jeg vil køre på det her Racerspark løbehjul og se om reklamerne de holder trip om en hale af gnister. Tror jeg nu ikke, de gør. Nej. Og så rater vi den bagefter, og så ser vi, hvad vi synes. Ja. Og Ja. Ja. ja, en hale af gnister. Hvad siger du, Frederik? Jeg siger sgu, der er sgu ikke så meget skravl i den. Jeg har tænkt mig at se 3,5. Og sige 2,5. 2,5. Ja. Men det var så alt for nu. Vi ses. Ses.